Og da jeg så på et tidspunkt når til den sportsgren, der hedder ridning, tænkte, nu skal jeg være Danmarksmester der. Tænkte, det ville jeg gerne give i 3 år. Umiddelbart siger de fleste, at det kan ikke lade sig gøre på 3 år. Og så skete der det, at jeg lykkedes relativt hurtigt med egentlig at blive god i ridsport. Og jeg blev ikke nummer 1 på 3 år, men jeg blev nummer 3 på 3 år. Okay. Og så var der nogen, der sagde, se hvad vi sagde, det kan man altså ikke gøre på 3 år. Så jamen, du misforstod det. Ja. For i virkeligheden handler det ikke om målet, det handler om den, du bliver på rejsen. Og det er sådan lidt en kliché, men den, du bliver på rejsen, de værdier, de karakterer træk, du er nødt til at kæmpe, du er nødt til at udvikle en anden identitet omkring dig selv. For de mennesker, der opererer på det her niveau, og du måske selv er på det her niveau, jamen dem, der er på det her niveau her, uanset om det er startup, om det er værksætteri, om det er sport, eller om det er erhverv, eller om det er kærlighed. Dem, der er på et højere niveau, de tror noget andet om sig selv. De ser nogle andre muligheder, de ved noget andet, de fortæller sig selv nogle andre historier, end dem, der er på et lavere niveau. Ja. Og derfor, altså, den du bliver på rejsen, er meget mere værd end guldmedaljen. Ja.